Du lytter til Investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Stedet, hvor de private investorer uge efter uge bliver opdateret på investeringstendenser i øjenhøjde. Velkommen til afsnit 245 af Investeringspodcasten med Hansen og Larsen om Tesla regnskab, AP Møller Superkvartal, som jeg har kaldt det uden kurseffekt, om Novo Nordisk og Katalent, om Bavaria Nordic og tyske data, som i hvert fald midlertidigt har givet en lidt bedre aktiestemning, om den kinesiske vækst og hvor meget de egentlig fylder i verdensøkonomien, og hvorfor det, der sker i Kina, faktisk har en betydning på vores breddegrader, grader og USA, hvor der både er tale om rentefald og rentestigning, og hvad det betyder. Men vi starter med tesla helge Tesla kommer jo øh, i dag onsdag, hvor vi optager den 23. i 10. Der kommer de jo med regnskab efter lukketid. Tesla har allerede annonceret, at de har leveret 462.000. 890 biler i 3. kvartal. De kommer jo altid med de tal øh, hurtigst ja. muligt efter kvartalet er afsluttet. Jeg tror, det var den 2. oktober. Men det, som investorerne kigger efter, det er, at de ømmer sig en lille smule efter det event, der var den 10. i 10. FSD. Selvkørende biler, robottaxier og hvad har vi ellers? Fordi det var jo ikke den kurs-trigger, som nogen havde stillet øh, eller havde stillet forventninger efter helger. Ja, altså forventningerne er store til alt det her robot- der, som han går og, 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 og arbejder med, med eller en der, eller Tesla gør, og, og det er sådan lidt uforståeligt, at det, at de her forventninger er så store, fordi det er jo noget der tager gevaldigt tid. Og du har selv i de, flere af dine analyser ligesom sagt, nå okay, det med selvkørende biler, det kræver jo, at der skal være nogle politikere involveret i de enkelte lande. Det er jo ikke ligesom i Texas, hvor der er ikke noget, der hedder planlov eller, eller, eller firmaskat og så videre. Nej, det er altså, vi skal jo ud i en vestlig verden med det her store, store byer, globale store byer og så videre. Ah, selvkørende biler, det har altså noget længere udsigt end det, man indpriser i aktiekursen. Så den, den, væsentligste udfordring, tror jeg stadigvæk, det er jo ikke teknologien. Det er ikke de her muligheder, men det er lige som du siger, de regulatoriske tilladelser, som stadigvæk ligger langt ud i fremtiden. For det der udfordring, både herinde i København og måske også ude i Rejstrup, hvor du kommer, det er, at alle dem, der kører derude, de kender ikke nødvendigvis lige kørereglerne så fuldstændig rigoristisk, som man kan sætte en robot eller noget software til at køre efter. Nej, det, jeg, i jeg er helt enig Ja, det ser jeg som den største udfordring, af den der infrastruktur, jamen den kan vi jo godt lave sådan, det kan man jo se med en letbane og så videre, da den kører fra A til B lige ud på et beskyttet område. Det er jo ikke det, der er tale om her, hvis det her skal virkelig skal rulles ud og, og blive til noget, og Tesla skal tjene penge på det. Det er slet ikke det, de regner med. De regner jo med, at det skulle være gængs køretøj, hvor du bare tager GPS'en, og så siger du, at jeg skal derhen, og så finder den selv ud af vejen. Og det er jo faktisk ikke sådan kun, at du tager GPS'en. Det er sådan set også sådan, at du måske også bliver din egen taxichauffør, fordi du egentlig har en bil, og så er der måske nogen, der kan ringe efter din bil via en app eller et eller andet, og så kan de komme godt op og køre med det. Og det er jo det, der er fremtidsversionen, og det tror jeg sådan set godt kan blive virkelighed. Men det sker ikke i 24, eller i 25, eller i 26, eller i 27 i meget stor skala. Og det er jo det, der udstiller Helge, at mens der hele tiden er nogen og rigtig mange, der siger, jamen Tesla er en investering, ikke som bilaktie, men i en elektrificering og systematisering og robotisering af alt det, der kører rundt omkring, men udfordringen den er, at hvis det er sådan, der er for mange, der sidder og kigger på prisfastsættelse, både for 24 og 25 og 26, så må man sige, så er det altså aktiekursen, der stadigvæk bevæger sig efter den nyhedsstrøm, der er der, og den er jo meget ofte meget farverig og meget farvestrålende. Ja, og det giver jo nogle plusser og minus, og det giver i hvert fald noget volatilitet. Og jeg, jeg et eller andet sted, når jeg sidder med en aktie som, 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 den her, jamen så kan jeg ikke lade være med at kigge på prissætningen, altså, og så sidde og tænke, Jamen, hvornår kan det her rulles ud? Vi har en Tesla-chat på ProInvestor, og der sidder en i Stockholm, som er en faktisk en rigtig god analytiker her på, på Tesla. Han er meget bull, det er der er jo rigtig mange, der er på den her aktie, men han er også meget inden for den tekniske verden. Og øh, han siger, at udrulningen af det her, det vil KK... 10-12 år endnu. Og det er ikke umuligt, at øh, det... er ikke umuligt, at øh, når han tænker sådan, at så er det en stor udrulning, der vil ske på 10-12 år. Men det er jo det samme med robotterne, som han også har rådet ind i Elon Musk. Jamen, man også om 10-12 år, jamen, så har vi hver vores robot. Det vil sige, at vi har en robot derhjemme, og så har vi en selvkørende bil ude i garagen. Ikke? Så... Og der vil jeg sige, jamen hvis man priser ind til og tæller med 2035, jamen så kan det jo godt være, at der er nogen, der anser, at prisen er korrekt nu. Det er i hvert fald godt, at man ikke kun prissætter Tesla efter det, som de kan drive, for så vidt angår elbilerne. Både fordi, at så prissætter man Tesla nogenlunde til 100 gange den forventede indtjening i 2024, men også fordi el, de øvrige bilselskaber, de har jo udfordringer, ikke mindst i Europa, og de har udfordringer med for lavt salg totalt set. Og så er de udfordringer med, at det kniver at få vognparken elektrificeret, så man kan sige, at folkevognen, Mercedes, BMW og hvad der også findes, de, deres aktiekurser er jo alt andet end elektriske. Ja, men fordi de, de er jo sådan i et vadested, ikke? og det, det, der er lidt vindbøjsel over det her, sådan til den ene side og så til den anden side. Ikke? Jeg, må, altså jeg vil jo nødt at med sådan en virksomhed, hvor du, hvad skal vi satse på? Mm. Skal vi satse på vores stilbiler? Nå, øh, ikke i større omfang. men Det, man skal huske, det er, at når man skal udvikle en ny model, så tager det altså også rigtig, rigtig mange år. Jeg tror, Volvo øh, med V60, det, det, det tog 10 år fra, at man satte sig ned og tegnede, før man havde den endelige bil øh, klar. Ikke? Så ja, jeg ved ikke, det, det er et svært område, og det, der er mange investorer, der brænder fingrene i for øjeblikket, inden for automobiler. Der er meget mere, meget mere mellem himmel og jord, der driver aktiekursen i Tesla end bare indtjening, og det vil der formentlig også være efter dagens regnskab. AP Møller Mærsk, øh, de fremlagde en uge før forventet deres tal for tredje kvartal, jeg har jo sådan kaldt tredje kvartal for et superkvartal. Og det er jo ikke fordi, at øh, AP Møller Mærsk ikke tidligere har leveret nogle kvartaler, hvor de har tjent væsentligt flere penge. Men når jeg kalder det tredje kvartal et superkvartal, så er det jo fordi, at den EBITDA, øh, som de hæver forventningerne til 11-11,5 milliarder og EBIT øh, til 5,257. jamen der er det jo sådan, at de tjener jo væsentligt flere penge i tredje kvartal, end de gjorde i første halvår. Så det er derfor, jeg kalder tredje kvartal et super. Det er, er helt rimeligt, Per. Det er helt rimeligt. Men aktiekursen, den gør jo ikke noget. Og det er jo fordi, vi har jo tidligere diskuteret et par gange, at hvis ikke at aktiekursen afspejler nogle indtjeningsforventninger ude frem i fremtiden, frem. som bevæger sig, jamen så har det ikke nogen kurseffekter. det, man må sige efter regnskabet, det er, at aktiekursen starter 2% op, og så i mellemtiden, så var den 2% ned, og så sluttede den let negativt. Fordi investorerne, de konkluderer, at enten så kommer der en fred i Mellemøsten i 2025, som vil gøre, at raterne falder. Og ellers så har der været tale om, at der er nogen, der har hamstret nogle varer til julehandlen for at undgå disrupted forsyningskæder. Eller så er det sådan, at der bliver sat så mange flere skibe i søen i 2025 kombineret med en forventet lav efterspørgsel, at det ikke rykker ved 2025. Du nævner det hele. Altså jeg vil sige, at det her det er klassik, Det er shipping classic, altså med kursmæssigt. Jamen det har jeg oplevet så mange gange i de primære norske selskaber, jeg har været i. altså været i. Det her med, at ja, man får et bravne godt kvartal. Omvendt så ved man jo godt, det næste kvartal og det næste kvartal, der kommer lavsæson. Så hvis der kommer et godt resultat, så skal der virkelig være et kæmpe udbytte sat i bagenden på det her kvartal, før man ikke slipper, før man ikke som investor sælger ud på nyheden. Det gør man jo simpelthen, ja. fordi man ved jo, at øh, retterne vil falde nu, og, og det er meget styrende for, hvordan kursudviklingen vil være på aktien. Så da jeg så det her gode kæmpe kvartal, jeg ved, at rigtig mange af, inden for detaljhandlen, de har været ude og købe tidligt ind, så de havde til julhandlen meget tidligt. Øh, der har jo hele tiden været noget snak om øh, havne problematikker med strækker osv. i USA, og så har vi haft det her nede i Mellemøsten, så mange ville gerne sikre sig, at de havde kunne få til, trods alt nogle rimelige retter, hvis det hele stak af. Ikke? Så øhm, der er kommet rigtig mange julevarer hjem i august måned. Det er i hvert fald de meldinger, jeg har fået fra, fra branchen. Og så må man sige, jamen hvis fremtiden ikke ser god ud, så, øhm, så sker der ikke meget på kursen selv, om man har haft et bravende superkvartal. Det kan godt være, at der bliver sat flere varer i søen, eller flere skibe, der har haft noget at sejle med, men noget af det, som investorerne helt sikkert også tænker på, Helge, og vi har haft det op ca. 117 gange, det har jo været den der prioritering, som AP Møller og Mærs, de lavede i forbindelse med deres halvårsregnskab, hvor oh yeah. tilbagebetaling til investorerne i form af genoptagelse af aktietilbagekøbet, det havde en sekunderplads, eller en plads nummer 67 på en prioritetsrangliste, eller på plads 6 ud af 6. Og det, som kan gøre forskellen, eller være med til at stabilisere den her udvikling, eller give den et skub fremad, tror jeg, det er, hvis Mærsk i næste uge melder ud, at det er klart, at når man har en EBITDA, som ligger så langt væk fra, hvor man frygtede, den ville være i 2024 ved indgangen til det, så er det naturligt at man kigger efter et aktie Det tror jeg, det vil kunne gøre forskel, men sandsynligheden for, at den kommer, den er jo ikke meget stor. Ja, og det er egentlig til en mærkelig, nu, skal de, fordi nu fik de det jo ikke købt sjenker, <laughs> så de har jo penge nok på, på, på bankbogkontoen. Men det kan jo godt være, at de er lige så konservative, som de har været i andre situationer, når de står lige foran en tid, hvor der kommer masser konkurrerende skibe i søen, altså nye bygninger. Og det gør der for 25 år frem. Ikke, ikke for mig selv, de har været meget omhyggelige at passe på, men for mange af de andre store containerredderier. Så det kan jo være, at de tænker, at vi skal lige have lidt polstring, hvis retterne ryger helt i bund. Det er jo en industri som er boom det er en uddisciplineret industri, og der er det jo fuldstændig rigtigt, som du siger, at når man er op på en bølge, så kommer man ned i en dal, og det er jo det, som investorerne også er nødsat til at leve med og indstille sig på. Den kinesiske stimulanspakke, Helge, den fik jo for en måned siden de kinesiske aktier til at fuldstændig at vågne til død og opleve en 30% stigning eller noget af den stil på indeksniveau. Så er det ligesom om efterfølgende, så er det fislet lidt ud, fordi investorerne ligesom tænkte, at der kommer nok en, en bazooka, hvor vi både bruger finanspolitikken, vi bruger pengepolitikken, og så kunne det også godt være, at kineserne de ville tænke sig lidt om at så lade være med at stimulere udelukkende i relation til ejendomsmarked. Det var jo sådan, at hvis man ligesom genererer nogle flere penge over i aktiemarkedet, så tror jeg faktisk godt, man vil kunne se, og det er ikke nogen anbefaling, så tror jeg godt, man vil kunne se, at de kinesiske aktier eksplodere, og det er simpelthen fordi, det som kineserne de sparer op i, det er jo fast ejendom, det er kontanter, og så sejler de formentlig også en lille smule ned til Macau og sætter alt på rødt, og så har de en lille smule til aktier, men de har jo ikke noget særligt og investere i aktier. Og derfor så bliver Kina, det bliver jo sådan lidt et marginalmarked og et, et lukket spil for kinesisk indlænding. Ja, men, men kineserne ved, sådan som jeg ser at deres strategi nu er, og det er jo, de ser jo lige pludselig, nu bliver der lavet tolmure i USA, og det er næsten lige meget hvilken præsident, der er der. Det bliver der måske også lavet i Europa, der vil man beskytte hver en de grønne sektorer osv. og alt muligt andet. Så de vil satse meget, meget kraftigt på hjemmemarkedet, fordi at der er jo, når kineserne sparer så meget op, som de gør, så har de trods alt en reserve til forbrug. Og så de samtidig så ved de godt, de skal accelerere alt, for de bliver jo lukket ned, hvad angår chip og alt muligt andet. Amerikanerne er jo for teknologien skal havne og kopieres over i Kina. Så de skal begynde at udvikle mere nogle af de her tekniske sektorer. Og der er det jo godt at have et aktiemarked, for hvad kan man via aktiemarked? Jamen der kan man få nogle investeringer og nogle virksomheder i gang, ikke og hvis de mangler penge til at udvikle, udvikle noget, noget inden for kunstig intelligens, kan de gå ud og finde det i på aktiemarkedet. Ja. Og det tror jeg, det er det, kineserne vil. Og så har vi den der kæmpe sten i, i to sko, ikke? højre ben og venstre ben, det er ejendomsmarkedet derovre og puha, Per, dem skal helst holde svævende, hvis hvis deres vision der skal, skal blive til noget. Når det er sådan, jeg tager Kina op igen, så er det fordi, det er ikke sikkert, at alle er helt opmærksomme på, at Kina jo fylder ret meget i en global økonomi. Cirka, cirka 20 procent af global BNP i købekraft ligger faktisk i Kina. Ja. Så Kina er jo ikke det der underudviklede land, som man kiggede på, på et tidspunkt, som ikke sådan rigtig betød noget. Så når der sker noget, i Kina, så har det altså en betydning og en konsekvens. Både for så vidt angår Vestas og elbiler og alle mulige andre ting, som konkurrerer med kineserne, hvor de bruger eller ikke bruger eller misbruger statsstøtte, men også fordi, at kan man få mere gang i Kina, så betyder det noget for energipriserne, så betyder det noget for, hvor meget mærs de har at sejle med, så betyder det noget i den relative konkurrence, men det betyder også noget for den globale vækst. Helt klart. Altså, så det, de gør derovre nu ved at fokusere mere indlands og så videre, jamen det er jo med til at styrke forbruget, forbruget i Kina, og så må man jo håbe på, at, at der trods alt ikke går en nedgang i det, som man importerer, øh, som øh, ja, forbrugsvarer for eksempel, eller hvad der ellers er. Men også af energi. Øh, man kan jo allerede se nu, at olieprisen, en af årsager til olieprisen falder, det er jo, at man har også gaspriserne for øvrigt. De er jo helt fyldt op med LNG og LPG derovre, ja. på, på et tidspunkt af året, hvor de normalt ikke er det. Ja. Så, øh, og det har også haft en, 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 en betydning for uh, de. Uh, Retter, ja, så er der ja, ja. Det betyder også lidt for aktiekurserne, de underliggende aktiekurser ja, ja. i B, BVLPG og, og, ja, ellers, ja. og hvad vi jeg ellers. Har. Men... Novo Nordisk og Katalent har jo været uh, noget af det, som man har snakket om de seneste dage Helge. Hvad er det egentlig centralt, det handler om, når man taler om, hvorvidt der er nogen, der kunne finde på at blokere Novo Holdings? køb og subsidiere Novos ejerskab af katalent og produktionsfaciliteter? Hvad er det, man er, man er nervøs for? Altså, man er jo nervøs for, og det er så de, hvad nu det hedder, de, de, amerikanske konkurrencemyndigheder, ikke? Som, som har selvfølgelig har fået nogle hip <laughs> fra, fra dem, der producerer medicin i USA, og især måske Lejlili, der producerer med medicin, som man ikke rigtig har kapacitet nok til at få rullet ud i det takt man gerne ønsker, og som investorerne ønsker i høj grad. Og de bruger vel blandt andet også katalent. Nej, de gør Held. de faktisk det ikke de til ikke. deres deres De tre fabrikker, som den Novo holding køber en masse fabrikker, hvor kan du huske, hvor mange der er? Jeg kan faktisk ikke men, Ja, men det er rigtig mange fabrikker, store og små. Og tre af dem, de sælges videre til Novo. Ja. Og Novo kan jo oplyse, eller direktøren for Katalent kan jo oplyse, at Eli Lilly er ikke nu kun for nærværende i de her tre fabrikker øh, til deres Mondiavo og, og, hvad de ellers har forfældet. Ja, ja. Så, så, så sådan står vi men konkurrencemyndighederne kan jo godt se at det kan blive måske blive et problem fremover hvis Novo vil sige nej til at konkurrenter kommer ind i deres produktionskapacitet. Det er der, vi står. Det er jo ikke noget med, for mig at se, at det ikke er spørgsmål, om man, om man vil lukke handlen ned, men jeg tror bare, man vil have nogle garantier eller et eller andet, og det har direktøren i Katalan gået ud og sagt, jamen der er ikke noget i alt det her, der gør, at at vi lukker ned for konkurrenter, der, mm. de kan være trygge og så videre, ikke? Så nu må vi se, hvad det ender, men for mig at se, at det er jo, det er jo noget, der kan trække tingene i langdrag for nogle, og det er måske ikke lige det, de, de ønsker ude hos Norge skal ske. Jeg tror også, at jeg blev ved med at snakke om det her. Og hvis man kigger på aktiemarkedet, så er det jo sådan, at man snakker samtidig om arbitragemuligheder. Når du har et selskab, der vil købe et andet selskab, så er det jo altid en usikkerhed. Bliver handlen til noget? Kommer man til at revurdere prisen? Kommer man til at byde den op? Kommer man til at underbyde? Eller kommer det til at trække ud? Og hvis jeg kigger på, at Novo Holdings, så vidt jeg husker, har tilbudt 63 US dollar, så ligger Katalent omkring 60. Det er 5 procent under det niveau. For mig at se, så indikerer aktiemarkedet ikke, at der er en meget stor risiko for et, at handlen falder, to, at den bliver skubbet meget længere ud efter en længere godkendelsesprocedur. Hvis vi prøver at kigge på noget af det, som jeg i hvert fald har i friske rendring, så var det jo sådan, da Microsoft skulle have lov til at købe Activision. Jamen, så var det sådan, at Activision jo øh, i lange perioder lå 15, 20, 25 procent under det bud, som Microsoft var kommet med, fordi man ligesom tog udgangspunkt i... Man troede ikke, det blev tenker. Man troede, det blok... blev blokeret. Ikke fordi, at Microsoft vil trække budet og byde mindre, men fordi man troede, at det ville blive blokeret. Så jeg siger ikke, at det her glider glat igennem. Jeg siger bare, at hvis man kigger på den arbitrageforskel, der er, så er der ikke sådan noget, der indikerer, at risikoen for, at det her trækker længe ud eller bliver blokeret, er ekstraordinært stort, hvis man spørger investorerne. Ja, og så kan man jo så se på, hvad, hvad, hvad siger aktionærerne i Katalin? med, de var jo meget glade for det her bud. Så den udmelding har man derfra. Og det er da problematisk, hvis konkurrencemyndighederne i USA på et for svagt grundlag begynder at gøre nogle ting ved den her handel, eller sætte nogle ting op, øh, som, som, gør jo, at handelen ikke går igennem. Så det kan, altså, jeg, jeg formoder, at man finder en løsning på det her. Der er god grund til at følge med, og vi kommer til at opdatere, når der er noget nyt her i investeringspodcasten med Hans og Larsen. Vi skal en, en meget kort bemærkning held, der skal forbi Bavarian Nordic. Bevæger Nordic har jo, øh, ja, aktiekursen har ikke haft det så godt, øh, og det har den jo ikke, fordi at investorerne enten har sat næsten op efter, at der skulle komme flere ordre, og eller at der skulle komme nogle ordre, øh, hvor man kan skubbe noget af det, man allerede har i 24 eller allerede nu booket noget kapacitet i 25 til høje priser. Og udfordringen har jo været, at der kommer formentlig ikke øh, nogle meget store ordre til en meget høj pris, og eller så kan det være, at en del af den her nyhedsstrøm, som jo en til en driver aktiekursen. Det er den ufiltrerede nyhedsstrøm, der driver udviklingen i Bavaria Nordic, og den har jo egentlig bare været sådan, at der har ikke rigtig været noget at være utrolig glad for de sidste par uger, så siver aktiekursen. Men lige pludselig, i den her uge, jamen der er der kommet lidt mere energi. Det gjorde der tirsdag, fordi man har fundet en... Et tilfælde, ikke? Et i tilfælde Tyskland. i Tyskland, ja. og måske et i Norge, det ved ja. jeg ikke. Og det er jo det, der egentlig bare illustrerer dels, at Mpox stadigvæk er en stor udfordring, men også, at aktiekursen er hypersensitiv for nydestrøm. Ja, det er den, men jeg vil ikke sige, at den er hyper længere. Altså, den er, ja, den er lidt hyper, men er ikke så hyper, som den var for 3-4 uger siden, eller to måneder siden. Ikke? Lige nu synes jeg, at man... Altså, jeg har introduceret begreb i en video om, om at være en show me the money. Ja. Altså, jeg tror, der er mange, der sidder der og siger, jamen, vi skal se pengene, vi skal se ordrene, og vi skal se størrelsen på den, og vi skal se, hvor meget man tjener på det her. Det er, der, så altså et vadested, man er lige, lige nu, tror jeg, som investor eller potentiel investor i aktien. Man kan i hvert fald sige, at de store forventninger, der var, da aktiekursen drøg op mod 300, de er ikke sådan... Er det er blevet... det, jeg tænker på. Ja, de er ikke blevet indfriet. Der kan man sige, at hvis jeg kalder noget hyper i dag, så vil man måske tidligere kalde det for hype. Fordi ja. det var altså en hype. Og det er ikke, fordi jeg ikke ønsker for investorerne, at de skal lykkes med det her. Det er ikke, fordi jeg ikke ønsker, at de skal lande mange ordre på de her ting. Men man må, man må bare sige, at det, der driver aktienhelge, det er jo forventningerne om det vedvarende indtjening og omsætnings niveau og der er jo noget der hedder 24 så er der noget der hedder 25 og så er der noget der hedder tiden efter 25 ja og et eller andet sted altså nu har den der nu kalder vi det lige har en gang til den er jo kørt på de her apekoppering monkeypox ja impox ja ja så også her er der god grund til at holde øje med, hvad det egentlig er, der sker, og der er ingen tvivl om, at hvis det skulle lykkes uh, äh, Bavarian Nordic at lande nogle flere ordre til nogle gode priser, så vil investorerne, de vil jo også juble over det, og man vil blive belønt. Men man skal bare huske på, at det som vejet og vedvarende driver... Det er basisforretning. Det er basisforretning, det er den underliggende forretning, det er den forretning, som gælder, og forventningerne, der gælder til 25, og ikke mindst tiden efter 25. Vi slutter lidt af med de amerikanske renter, Hvis man kigger på de amerikanske renter, så er det sådan, at der er både tale om fald, og der er også tale om stigning. Hvis man kigger på Fed Funds, jamen så var det sådan, at Federal Reserve satte jo renten ned i september måned med 0,5. Det var der, hvor vi ligesom sagde, jamen bliver der 0,25 eller 0,5, og det kunne blive 0,5, hvis det var sådan, at man ligesom gerne ville signalere, at renten var på et absolut set for højt niveau, og man har brug for at komme par med ECB, som allerede havde på det tidspunkt nedsat renten, eller tænkt på at sætte renten to gang. Men hvis man kigger på FedFunds, og øh, sådan som de er faldet, øh, så kan man jo sige, at markedsrenterne er begyndt at stige igen. Og øh, det er måske lidt overraskende, at det ikke har haft en større effekt på aktiemarkedet. 10-årige renter ligger omkring en 4-15-24, men måske har det haft en effekt. Det har bare ikke nogen effekt på Nvidia og alle de andre, men det har måske en effekt på det brede marked. Ja, måske. Altså, jeg tænker, at. Ja. Men er det er ikke det, vi ser, vel? Nej, altså, jeg er jo sådan lidt forbavset over, at vi trods alt ser en så ret lille effekt i aktiemarkedet på en trods alt lidt større stigning i markedsrenterne. Ja, øh, markedsrenterne går op. Og ja. gør de det ikke, det er på grund af, at der lige, så har der lige været nogle nøgletal efterfølgende, jo, de, så var, var gode, og nu ser vi jo, at der var nogle nøgletal i går, der var <lødige> lidt mere negative. Hvad sker der så med markedsrenten i dag? Det har jeg ikke fuldt. Men, ja, men man, ja. man kan sige, at hvis det skal være sådan en klassik, så kan man sige, at i det øjeblik, hvor Federal Reserve sådan for alvor starter en rentecyklus, så er det ikke, det sker ikke så sjældent, at du ser en styling. Og det betyder enten, at de korte renter øh, falder meget eller at de lange renter stiger lidt eller overordnet set at de korte renter falder mere end de lange renter udvikler sig. Så det er ikke så mærkeligt at det der sker, og det er fordi det som investorerne indstiller sig på, det er jo at når vi går fra et højt renteniveau til et lavere renteniveau, så vil det at prisen på penge bliver lavere og den bliver billigere, jamen det vil gøre, at investorerne begynder at indstille sig på, at efter en periode, hvor vi har haft lidt skuffende vækst, eller lidt lavere vækst, der får vi bedre vækst. Så det er jo sådan en traditionel måde at se det på, og i den her scene, så er det måske ikke så overraskende, men det er alligevel en lille smule tankevækkende, fordi Fed Funds er jo stadigvæk ret Øh, ret høje, og nu har vi fået øh, et par rentenedsættelser, men vi har allerede hørt om nogen, der begynder at sige, nå ja, okay, det kan være, at man springer over i november, det kan også godt være, hastigheden, hvor med man skal sætte renten ned i, i USA, skal sættes lidt ned. Det er da en motor, som ret hurtigt, hvor der ret hurtigt blev trådt på rentebremsen, var det ikke det, Helge? Jo, det er det, men og, ja, omvendt ser vi jo nu, at der er, er dem, som, som sidder og kan sammenligne de ting, at, at aktiemarkedet har indpriseret, at der kommer en endnu 0,5, ikke? Øh, ja, altså to gange 0,25, øh, ja, tror jeg, det er det, man kigger efter. Ja, ja. Øh, og, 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 det, det ved jeg ikke, hvor stor den sandsynlig er. Hvad regner du det for en så stor sandsynlighed? Ja, man kan sige, at øh, USA udvikler sig jo ret fremragende, altså man kan sige, at mens Europa har vækstproblemer, mens Kina har store vækstproblemer, så ser det altså ud som om, at den amerikanske økonomi, den kan absorbere det, den globale modvendte er. Og det ser også ud som om, at renter, som jo er ret høje i USA, jamen det kan forbrugerne i hvert fald indtil videre, og husejerne indtil videre, det kan de håndtere, og det kan jo være, at man skubber en bølge foran sig, fordi det er jo sådan, at en rentestigning, som vi fik fra 22 og frem efter, den slår først igennem på ejendomsmarkedet i det øjeblik, hvor man skal refinansiere sin huslån, og det kan godt være, at vi stadigvæk har en økonomisk effekt af det til gode. Ja, det, ja, ja, du er rigtig god til det med de renter der. Jeg kan godt blive lidt forvirret en gang mellem hvad vej det skal, men det har du jo siddet med i mange år. Vi forsøger at holde tungen lige i munden, både for så går renterne og aktierne. Vi ses i næste uge i afsnit 246, hvor vi varmer op til det amerikanske valg.